Hej og velkommen til den her video. I dag, der har jeg besøg af mine venner. Ja, velkommen til den her video. Og i dag, hvad dag er det i dag? Hvad er det? Det er lørdag. Velkommen til udfordringslørdag. Hold kæft! Nu skal lage en video, hvis jeg skal drikke den. Sådan en her i en mundfuld. Læg den. Hvad er det? En challenge. Jeg skal drikke den her op, uden at holde en pause. Sådan der. I kan selv høre. Jeg har jo drikket den op. I så ikke noget. Ja. Det er lige meget. Vi ses i næste video.